Velkommen til gymnastik i Danmark. Vi er jo igen i den uge taget ud i det danske land for at se, hvordan gymnastikken den ligesom har udviklet sig. Og nu er vi kommet til, som I ser her, DGI Sydvest, træningshold 25+. Jeg hæfter mig ved, at det er et instruktørteam, bestående blandt andet af Poul Thomsen. Så det bliver jo spændende at se, hvordan det foregår. Men lad os prøve at læse ind og se, hvordan gymnastiktræningen det foregår herinde. Prøv at komme her. Det var så DGI Sydvest, instruktør Poul Thomsen blandt andet. Og det er jo spændende at se, hvordan gymnastik foregår rundt omkring i Danmark. Og endnu mere spændende næste uge, når vi tager et helt nyt sted ind i Danmark for at se, hvordan gymnastik den ligesom udvikler sig.